Jo, vi skulle ind. Nej, kom nu. Ind i midten. Nej, ikke langt med dig. Ja, jeg synes, den er svær, men jeg synes, der er tre, der har været rigtig gode. Andreas Maxø. Mit bud vil klart være på Maxø. Det må nok være Maxø, uden tvivl i hvert fald. Ja, Maxø har gjort det rigtig godt. Han har godt nok været skarp. Virkelig været et defensivt anker, men også en... Hvad kan man sige, Ure? Jamen altså også bare... Rollemodel. Kæmpe ja, rollemodel. Præcis. Altså, man kan se, hvor meget det har løftet, efter han er kommet ind. Og det er bare fedt at se en mand, der kommer ind og leverer fra dag et. Så det er fuldt fortjent. Og ja, jeg synes ikke rigtigt, der er nogen tvivl om, at han har været den bedste spiller i den her sæson. Jeg synes også, Max har vært blant de beste, men jeg vil også trekke fram Morten. Jeg synes han har tatt den rollen veldig fint og tatt store steg i denne sesongen. Og ja, jeg synes han har levert solid i så å si alle kampene han har spilt. Ja, jeg har den også mellom to spillere. Den ene det er selvfølgelig Andreas Maxø, som har taget lederrunden og bare steppet opp som anfører og har haft styr på det defensive. Og den anden, det er vores lille kære ven Morten Frandrupær, som har taget nogle enorme skridt, synes jeg, her på det sidste. Og bare, altså, man kan se, at han bare får brugt alle de kilo, han nu har, ikke? Så jeg synes, Frandrupær har gjort det fantastisk og har været vigtig ind på midtbanen og spiller som en, der har været i Superligaen i 10 år. Så det er nok mellem de to. Giv mig bare til den uge på midtbanen, Frande. Han har været solid hele sæsonen. Jeg synes egentlig, han har gjort det godt. Morten og Maxø er også de to spillere, som jeg tænkte havde gjort det bedst. Jeg synes også, Tony har gjort det rigtig godt. Der er vel også tre af de spillere, som har spillet fast og mest. Så lige de tre, synes jeg, er dem, jeg vil pege ud. Men jeg synes også, Tony har gjort det godt. Især efter, han er blevet rykket ind i midterforsvaret. Og så også Marvin har haft mange gode redninger og har... Ja, det var vigtigt for, at vi også kunne have fået nogle point, så ja, der har været mange. Det er nok de tre, jeg synes.